Så det er bare en fyraftens ja, lille kom sammen. Ja, vi kalder det statusmøde. Og det hedder i Outlook, ja. Det hedder det i Outlook. Det skal jeg huske. Nå, fedt. Og så er vi på vej ned ad trappen. Jeg skal til pittens genåbning, så det bliver en slags første omgang, i stedet for sidste omgang måske. Tak til min kollega Peter for det forslag. Første omgang igen på pinden, der har været lukket et par år. Nu skal vi op og tale med Steffen og nogle af de andre, der er oppe på pinden. Ja, pinden er lige åbnet her for 10 minutter siden, så nu er jeg på vej afsted, og det plejede faktisk at være mit stamværtshus, inden det lukkede, så jeg glæder mig rigtig meget til at se pinden igen. Jeg har allerede været op og besøge den i går, hvor der ikke var nogen gæster, hvor den ikke var åbnet endnu, så nu starter vi rigtigt. Så går vi op ad Reventlowsgade her. Vi kan se, at der er kommet lys i lamperne ude foran pinden. Det er en travl torsdag eftermiddag på hovedbanen. Folk kigger ind. De kan godt se, at der er noget, der har ændret sig. Der er nogen, der stopper. Går de ind? Går de videre? Det er det, der er den store test af pinden her det næste stykke tid. Der ser ud som om, der er godt fyldt. Jeg troede du kom for at måle lydniveauet allerede. Og vi har også historier om sidste omgang, og så vi er nogle af dem fra den gang også. Men tænk om, hvor meget man kan glemme på 3 år. Det er faktisk lidt sjovt. Og det skal også sige, i gamle dage var der saltsæt. Fordi man tager kun én, man tager ikke hånden ned i en skål. Man tager kun den, man spiser. Hvad? Man tager kun den, man spiser, ikke? Jamen, simpelthen, men er det et høreapparat, eller... Det er til en podcast. Men hvad er så den værste pindenhistorie, eller jeres bedste pindenhistorie? Den værste, det var nok, da det lukkede. Og Hanne, hun stod op på trappen op til toilettet og begyndte at græde. Og det spredte sig til, at næsten hele salen stod og græd. Ja. Her står vi jo, og vi er åbnet for en time siden. Der er kommet lys på bordene og folk i rummet. Det må man sige. Ja. Hvordan er den første time gået? Så først og fremmest så er vi jo beæret over opmærksomheden og interessen, og vi er beæret over, at folk er kommet for at se, hvad det var, vi nu har gjort og har genåbnet, hvis man kan se det på den måde. Altså, det er jo dejligt, det er jo et cadeau, og at folk stadig er her, er måske det største cadeau, kan man sige. Der er blevet fortalt nogle gode historier. Hanne kunne ikke være her. Et par udsendinger, hvor Hannes vegne har været forbi, det var vi rigtig glade for. At få snakket, og talt, lyttet. Så altså, helt grundlæggende, så er vi bare glade. Og, ja. Altså, det, der er jo noget liv, og det er det, vi kunne håbe på. Det er, at der er det liv, som vi godt kunne tænke os. Alle er stadig velkomne. Vi er bare glade. Og Maria er travlt, og ja, det er meget fint. Og jeg er jo så glad for at se den store orange kat. Det er jo så hyggeligt at se fantastiske minder, der vælter frem her. Og som der altid er en fantastisk blanding også af unge og gamle mennesker. Ja. Er der noget særligt, du lægger mærke til her ellers med gæsterne? Udover at der er rigtig mange mennesker, og jeg altid står i vejen lige meget, hvor jeg står, så altså, jeg lægger mærke til, at folk har virkelig giver det en chance. Og det virker også, som om nogen har fundet sig godt til rette. Og det er jo ikke de gamle pladser, som det var engang, men måske man har fundet nogle nye, og det er jo igen et stort cadeau. Der var en af gæsterne, der bemærkede noget med due på bordene. Du ved, nu siger jeg bare, at folk har holdninger til alting. Bare højden og meget andet. Pinden er nu 2024. Hvad er det for et sted? Helt grundlæggende er det jo en bar, hvor der gerne skulle være plads til, at alle, uagtet af alder og hvor man er fra og hvor man er i livet, i virkeligheden kan komme forbi og få et koldt glas af den ene eller anden art, og enten sidde og få sjælen med, eller
føre en samtale med nogen, man kender, eller nogen, man ikke kender. Om der så er du på bordene eller ej. Jeg er for det første glad for, at folk rent faktisk dukker op og fortæller og har en holdning til det. Det kan jeg godt lide. Ja, det er jo et sted, og det kan lytterne ikke høre, men vi bevæger os lidt rundt. Det er jo et sted, man kommer til at komme hinanden ved, ja, det kan vi allerede nu mærke. Og det gjorde man vel også dengang på en anden måde. Nu er vi på date, og der er en dag to i morgen, som også er en ny dag, men på sigt så bliver det jo formodentlig også et sted, hvor man sidder og hygger og taler sammen og bevares, spiller et spil eller spiser lidt mad, men jeg håber da, der bliver så travlt her hver dag, men altså der må også gerne være dage, hvor man sidder lige så stille og filosoferer lidt, eller taler med nogle mennesker, man godt kan lide, eller møde nogle nye mennesker for den sags skyld, ikke? Og bare personlige spørgsmål af interesse. Ja. Kommer der til at være aviser hernede? Nu nævnte du selv, at nu talte vi om kaffemaskiner sidste gang. Men ja, vi talte om kaffemaskiner, og vi har talt meget om duene og aviserne, og vi har også talt om, om der skulle være lidt mere på væggene, og vi er gået i gang med at se, om vi kan finde lidt flere effekter fra tidligere. Så der er stadig nogle, jeg vil sige, uafklarede spørgsmål i, hvordan skal pinden leve videre på. Djævlen er jo i detaljen, men vi har heller ikke ønsket at putte for mange ting på lærredet til at starte med. Fordi vi har brug for samtaler som dem, jeg har været heldig at have med dig selv, med folk, som har kommet her, folk, som har stærke holdninger, folk, som har bragt noget på bordet, som vi ikke vidste i forvejen. Så ja, der kommer til at blive tilføjet her og der, og som det nu passer ind i det univers, som er pinden anno 2024. Og jeg så, der stadig var lidt med lyset i skiltet ude foran. Ja. Altså, som tidligere nævnt, elektrikeren brugte nogle meget ikke stuerene ord, og så takkede han af og siger, at jeg kommer igen i morgen. Ja. Så der kom ikke lys i bare skiltet i dag. Nej. Men det håber vi, der gør, så man kan se, når man går ned af Reventlowsgade, at der sker et eller andet her. Noget er tilbage igen, kan man sige. Ikke? Ja, ja. Og det har jo været en beslutning. Nu vil vi bare gerne åbne dørene. Nu bliver der stillet stole om bag ved barnet. Ja. Nå, der bliver simpelthen justeret. Er det ikke en del af den udviklende proces, at vi i dag også lærer lidt mere om, hvordan skal det her lokale fungere, og hvordan skal det ikke fungere? Og nu er det simpelthen en af de tidligere stamgæster, der simpelthen siger, at der er simpelthen ikke plads til de stole ved barnet. Men der bliver taget ejerskab, og det er jo dejligt at se. Ja. Så kan vi stå her, siger han. Man kan se, at broen ligesom falder. Ja. Men det er jo, apropos det med før, med du, med aviser, med kaffe, der er jo en masse mennesker i dag, som har haft en holdning og stadig har en holdning, og som også kan lære os noget. Og det sætter vi meget stor pris på. Det gør vi virkelig. Jeg synes, det var jo et næsten historisk øjeblik, vi så, at der ligesom blev ryddet foran barn her. At nu er der plads til, at du kan stå her. Nemlig. Ja. Og du kan stå med armen i karmen. Som man skal. Yes. Ja. Og lige have benene op på. Og det der er jo fantastisk, en af de ting, jeg altid netop kan huske fra den gamle bar på pinden, det var den her fantastiske bue, der er her, faldredningen. Lige når man lige før man vælter bagover på barstolen, så griber man fast. Og mange af andre bar, der er den nedunder. Men her på pinden, der er den jo fantastisk. Den er på oversiden, og den har en bue indad, så man netop virkelig kan få hånd omkring, så man ikke falder. Det var en fantastisk detalje. Har du tænkt over det? Aldrig. Nej. Og igen, der må jeg også bare sige, at det er en meget, meget, meget stor fornøjelse at få alle de her ting at vide, når man nu står her som en del af det her anno 2024, og få de små ting på plads. For der er mange ting, som vi stadig skal lære, og der er mange ting, som vi også stadig er åbne over for at sige, er det ikke en god idé at gøre sådan? Er det ikke en god idé at gøre sådan? For os er det meget spørgsmål om, at når det her skal leve videre, så skal det også være på for alles, og vi skal virkelig lytte meget. Og vel lytte meget. Så skal der også saltstængerne tilbage. Dem har jeg også hørt lidt om. Ja. Så saltstænger, det er vigtigt. Ja, det er meget vigtigt på den måde, fordi netop den gamle snak om, at man finder så meget urin i peber, peanutsene osv. Saltstænger, der tager man dem, man vil have, og så rører man egentlig ikke de andre. Vi er jo også blevet orienteret fra nogle af de
stramgæster, der kommer her i dag, om at der er lige nogle små ting på baren, vi lige skal have. Vi mangler drambuien for eksempel. Ja. Ja. Og arnbitter. Og arnbitter, og der var også lige et par andre ting, som nogle andre bitre, vi også lige skulle have fat i. Og det var hernede, jeg fik min allerførste arnbitter i mit liv. Og jeg kan huske, at efter nummer to, så begyndte jeg at prikke ud i fingerspidserne. Og det var, den holder jo også 50%. Det skulle også være sundt. Musikken er kommet til at virke for få timer siden. Den skal jo i virkeligheden danne atmosfære lige nu. Og så håber vi også på sigt, at der skal være plads til... Klaveret er jo ikke mere. Men der skulle gerne være plads til, at vi kan have en dag, hvor der er noget musik. Og der er en dag, hvor der kommer nogen og taler lidt om alting nu var bedre i gamle dage. Det er det nogle gange. Men også sætter det i perspektiv til nutid og fremtid. Og vi vil selvfølgelig også have en dag, hvor man kan komme og måske have en smag på nogle øl. Og altså, vi vil prøve at lave noget for alle. For dem, der har nogle traditionelle ønsker, og nogen, der vil gerne prøve noget nyt. Og jeg tror, det her det er jo bare starten på forhåbentlig mange flere gode historier. Så hvad synes du om pinden indtil videre? Den er lidt... Anno 2024, lad os sige det. Den er lidt lille, synes jeg. Der er mange ting, der skal rettes op på. Hvis det skal være, som det var... Jeg ved ikke, om de vil af med de gamle eller hvad, men det er der rygeforbud. De klipper i hvert fald 60-70% af folk af. Der er nul salgstænger. Der er ikke due på bordene. Det er også noget, der, altså det er jo noget, der var karakteristisk, som jeg lagde mærke til. Jeg kan godt lide at komme steder med due på bordene. Og så er det enormt cramp. Ja, 35 mennesker, ikke? Ja. Men jeg tror, det er mad. Altså, nå, hedder det tilladelse 35? Så er vi der allerede. Nyt til nyt. Altså katten er jo omme bagved. Men det er jo fordi, gamle dage, der var jo spejl herovre. Ja. Jo, det var det. Ja, nemlig. Ja. Foran alle hylderne. Jeg har udvalgt mig sådan nogle steder, og så bliver jeg ved med at komme der. Så. Men vi begyndte at komme her, fordi vi arbejdede op på Kanal København, som jo lå lige her nede på hjørnet, ikke? Så, ja. Så kom vi her efter arbejdstid. Så. Ej, det er blevet halv størrelse i hvert fald, eller mindre måske endda. Men det var mit stamværelse, jeg er ikke en af dem. Du er ikke det sted, jeg kom meget i gamle dage. Kommer du til at komme nu? På samme måde? Nej, fordi der er ikke rygning herinde, så det gør jeg ikke. Ja. Jeg ved, det er et stridspunkt for mange. Ja. Ja. Nå, jeg prøver at sætte mig ned herovre. Hej, hej. Hej. Må jeg sidde her sammen med jer? Ja, det må du. Det er jo, det var jo noget af det, som pinden kunne, i hvert fald da jeg kom her som gæst. Det var, man kunne altid sætte sig ned ved et bord. Og så kunne man snakke med folk. Det er det, man kan, ja. Ja. Har du lyst til at snakke lidt om pinden? Ja, eller det vil jeg gerne. Om dig selv? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Det er første gang, jeg er her. Okay. Ja. Og hvad fik det så til at dreje ind på pinden? Jo, fordi at vi skulle faktisk ned på en anden ølbar, der hed Dialekt. Og de åbner først kl. 5. Og så poppede der op på min Facebook, at pinden skulle have åbningsceremoni i dag. Ja. Så why not? Og vi er tre kollegaer. Så. Perfekt. Og du har ikke været her i de gamle dage, så? Nej, men jeg har kørt forbi tit og set, den har været her. Ja. Men der er så mange steder i København, så det har bare ikke været et af dem, jeg har været inde på. Nej. Og så troede jeg også, det var et rygersted, så jeg skulle lige hen og tjekke, om det var røgfrit her, for ellers skal vi faktisk ikke gå ind. Det er sjovt, du siger det, for det er jo virkelig noget, som har ændret sig de sidste par år, og ja. Der er jo flere, som gerne, også mig selv faktisk, som gerne vil have, at der ikke bliver røget. Men det skiller jo vandene. Men det er jo let at følge med tiden, og hvad for et publikum man vil have. Ja. Jeg tror, det kunne være svært, hvis der er røgfrit, så kommer nok ikke mange unge mennesker. Det er det. Hvad synes du så om, nu er det jo så første gang, du ser det, nu har du ikke nogen, hvad kan man sige, referenceramme. Hvad synes du om stedet i dag? Vi synes, det er mega hyggeligt. Og jeg har allerede snakket med naboerne her ved bordet. Dejligt sted. Ja. Fuldt af liv, og ser flot ud det hele. Det er fantastisk. Hyggeligt alt med svært. Ja. Som det skal være, det ligner jo et ganske almindeligt værtshus. Bare uden røg. Måske en lille smule pænere. Ja. Og du har fået vin?
Ja, vi har fået en Viborg, så nu vil vi smage husets vin. Så det er bare en dyraftens ja, lille kom sammen. Ja, vi kalder det statusmøde. Og det hedder i Outlook, ja. Det hedder det i Outlook. Det skal jeg huske. Nå, jeg er så mange steder. Jeg har selv planer om, at jeg skal nå... nu har vi også kolonihavehus i Sydhavn, bor på Carlsberg. Men jeg skal nå alle de der brune værtshus i Sydhavn, inden de bliver lukket, fordi dem er der så selv nogle stykker i det her år. Ja, det er det. Ja, der er allerede, jeg tror, det er 10 eller 12, der er lukket, siden stamstedet udkom. Ja, så det går hurtigt, og så er der jo... Da jeg gik tur her den anden dag, så jeg, at det gamle klub 34, som er sådan et, det er sådan et kabinested. Nå, der hvor man kunne få velskænket. Ja. Yes. Ja. Det er åbnet i torsdag som et anarkiststed. Altså så nu, altså ølbar anarkist. Nå, så det er det gamle nu. I kan se det, når I, hvis I går lidt mere ned. Jeg har også åbnet den udbar Marabogade. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det ligner fuldstændig sådan noget her, men er helt nyt. Men det er jo meget sjovt, og det er nok. Jeg var forbi lørdag, jeg var ikke inde på den, men jeg gik forbi og sagde, at det var der, jeg var, og det er måske 5 år siden, jeg var derinde. Og det er meget sjovt, at der er nogen, der laver nye brune værtshus i nyt design, eller hvad skal man sige. Vi blæser op, og det er lidt pixeleret. Jeg lavede billeder af den kat, jeg ved ikke, hvor mange år vanskeligere var ophidst. Det der, at den hang jo deroppe, bagbelyst og det hele, ikke? Nå, var det i vinduet? Ja, det var i vinduet. Det der mellem vinduet, der var, det er rigtigt, lige oppe i trappen. Ja, ja, ja. Men det giver et godt afslappet lys, ikke? Sådan lidt fireplace-agtigt, ja? Jeg synes, det var fedt, at du... Du claimede det her. Ja, ikke også. Du claimede det der space, og så er det her sol her. Nå, nej, jeg har ikke claimet det. Jeg har gjort plads til, til flere. Fedt, du sagde det. Også så. Ja. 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 Men jeg gjorde lige det, som jeg synes, pinden er for mig. Det er, man kan sætte sig ned ved et hvert bord og snakke med alle mennesker. Altid. Ja, ja. Og hvis det, der er plads. Det super fedt. Ja. Hvis man får lige... Jo, helt klart. Nej, der er ikke nogen stole mere. Du kan godt glemme det. Nej, han har altså været lige på start af. Nej, men stolen er blevet taget væk. Ja, de er blevet taget. Ja, ja, du var der på start. Du skal til at bruge min. Det er jo fordi, de er taget væk, jo. Nej, de kan godt dele, så. Nej, nej, nej. De er taget væk, stolen. Du er så slank, så. Ja. Kom ind og hæng. Kom ind og hæng. Ja, ja, der er altid med. Ja, ja, ja. Nej, nej, du skal ikke lorte mig, for jeg er faktisk på vej hjem. Ja, du er næsten allerede gået. Ja, det er det. Jeg kan se mig selv, som er min røv. Hej du, det er Nick her, verden på podcasten sidste omgang. Først vil jeg sige tak til dig, fordi du lytter med på mit lille hobbyprojekt sidste omgang. Det er jeg rigtig glad for. Jeg vil også blive meget glad, hvis du vil gå ind på din podcast-app, eller hvor du nu lytter til sidste omgang, og give mig 5 stjerner for podcasten, hvis du altså synes, jeg fortjener det. Dernæst, så kan du følge mig på diverse sociale medier. På Instagram skal du søge efter sidste omgang, og på Facebook hedder hjemmesiden, ikke så overraskende måske, sidste omgang. Jeg er også på TikTok under, ja, du gættede det, sidste omgang. Til sidst så vil jeg sige, at hvis du godt kan lide podcasten, så send et link til nogle af dine venner, eller måske en gammel skolekammerat, som du engang gik meget i byen med. Jo flere, der lytter til podcasten, jo bedre mulighed har jeg for at udvikle programmet og finde på nye og gamle værtshuse og barer, fyldt med originale historier og spændende personer. Det var alt for denne gang. Vi høres ved, når det er tid til... Sidste omgang.